sejler nu ude på Stillehavet. Ud fra, jeg tror stadig det er Nicaragua kyst, vi kan se. På vej op til El Salvador. Og jeg kan faktisk se, der er en skildpadde. Nej, det skal jeg ikke se. Men jeg kan se en skildpadde, hvor der sidder fugle på. Det er meget normalt. Jeg sidder oppe i masten for at få lidt fugle med på den her. For at prøve at se, om vi kan finde nogle hvaler. Det er ikke rigtig lykkedes os i lang tid. Vi så en finhval, men det er snart en måned siden, og den så på lang afstand. Så nu prøver vi at se, og vi har også 2 liner ude. Jeg ved ikke, om I kan se det. 2 fiskeliner. Ja, vi kan fange nogle fisk, selvom fryseren stadig er fuld. Og Jan, han ligger dernede og banker propper i. Der er en skib. Det må I kunne se. Hvor kæft, det var flot. Jeg håber, at jeg finder en hval og kan filme den, så jeg kan se den.